Første behandling af beslutningsforslag nummer B86. Forslag til folketingsbeslutning om at fjerne tilskud til friskoler baseret på islamiske værdier. Af fru Mette Thiesen fra Nye Borgerlige med flere. Forhandlingen er åbnet. Den første, der får ordet, er børne- og undervisningsministeren. Tak for det. Med B86 er Nye Borgerlige fremsat et beslutningsforslag, som ønsker at pålægge regeringen inden udgangen af april 21 at fremsætte et lovforslag om, at friskoler, der baserer sig på islamiske værdier, ikke skal kunne modtage offentligt tilskud. Det er en genfremsættelse af beslutningsforslaget B84 for folketingsåret 1920. Og det er et forslag, som regeringen ikke kan støtte. I Danmark der har vi tros- og religionsfrihed, og vi behøver ikke at være enige med hinanden om alt. Det er kendetegnet for et demokrati som det danske, at vi kan rumme forskel. Og derfor har vi fri- og privatskoler, og derfor har fri- og privatskoler også frihed til at vælge et andet værdigrundlag end det, der er folkeskolens. Men friheden er selvfølgelig ikke ubegrænset. Friskoleloven kræver, at alle frie privatskoler forbereder eleverne til at leve i et samfund som det danske med frihed og folkestyre. Og også, at skolerne udvikler og styrker elevernes demokratiske dannelse. Med friskoleloven har vi som politikere klart og tydeligt sagt til skolerne, at de skal være baseret på demokratiske værdier, og at de demokratiske værdier skal gennemsyre hele skolens praksis. Og hvis det ikke er tilfældet, så skal det også efter min mening have konsekvenser. Og det er jo ikke, fordi jeg vil foregive, at der ikke er problemer med, at vores skolevæsen er opdelt, og at der også er problemer med en række, og har været problemer med en række friskoler med muslimsk værdigrundlag. Og der i øvrigt er problemer med en række øvrige både folkeskoler og ungdomsuddannelser og øvrigt daginstitutioner. Men jo ikke fordi, at de har et muslimsk værdigrundlag, men fordi, at skolerne er pivskævt sammensat, og der opstår lommer af parallelsamfund, og at eleverne ikke får kendskab til andre samfundsgrupper og samfundslag og andre religioner og andre etniske grupper end deres egen. De problemer er der, og efter min og regerings mening er det afgørende, at når man går i skole, at man så lærer hinanden at kende. Det er jo dem, der er børn i dag, der er morgendagens voksne. Det er dem, der skal bære vores samfund i deres hænder i fællesskab, og det kræver, at de kender hinanden. Så hvis vi vil have Danmark med plads til alle, der vil, så kræver det, at vi ikke isolerer os med vores egne. Det kræver, at det bærende fællesskab i skolen ikke står i kontrast til de rumlige demokratiske værdier, som det danske samfund er baseret på. Det skaber parallelsamfund, og det bryder vi os ikke om. I skolen der er det vigtigt, at man ikke bare lærer at læse og regne, men at man lærer at være en del af et stærkt fællesskab, og man lærer at blive en hel samfundsborger. Og det fællesskab skal gerne udvide ens verden, fordi at alle dem, man er i fællesskab med, ikke ligner en selv. Det er rigtig vigtigt for os, at alle børn oplever, at andre godt kan have en anden baggrund og kan have andre værdier og stadig være en god kammerat og en del af det fællesskab, man indgår i. Det er den forståelse, der binder Danmark sammen, og det er den forståelse, der gør, at vi kan tale med hinanden som ligeværdige mennesker. Og derfor er det afgørende, at man bliver blandet på kryds og tværs. I skolen skal børn møde andre børn fra alle samfundslag og med forskellige værdier end dem, de selv har. Det er sådan, vi sikrer den sammenhængskraft og gør børnene i stand til at bære vores samfund. Og derfor duer det selvfølgelig ikke, at vi hverken har friskoler eller folkeskoler eller gymnasier eller daginstitutioner, hvor sammensætningen af børn er pilskæv, og hvor at det på ingen måde afspejler det omkringliggende samfund, fordi så bliver skolerne ude af stand til at klæde børnene på til at være en del af vores samfund. Men det er så vigtigt for mig at understrege, at problemet ikke kun afgrænser sig til friskolerne, og det er også derfor, at regeringen har taget initiativ til allerede nu, at vi kigger på sammensætning af unge mennesker på landets gymnasiale uddannelsesinstitutioner. Og regeringen arbejder i øvrigt med at finde en konkret model, der kan dele dem op for den opdeling, vi ser i resten af uddannelsessystemet, og i øvrigt også på dagtilbudsområdet. Så regeringen mener altså, at skoler og ungdomsuddannelser og daginstitutioner i deres sammensætning af børn bør afspejle det danske samfund, og at problemerne omkring ekokamre i vores samfund og parallelsamfund, jamen de opstår, hvis man kun går i skole og daginstitutioner og ungdomsuddannelser med andre, der ligner en selv. Så bliver ens verden for lille og for snæver. Ja, og det er klart, at der skal mindre til for, at man kommer til at virke fremmed over for hinanden, og der skal mindre til
at man ikke kan se sig selv i den majoritetskultur, der er. Og det gælder uanset, hvilket værdigrundlag skolen baserer sig på. Vi skal møde hinanden på kryds og tværs. Vi kan ikke støtte fri- og privatskoler, der modarbejder sammenhængskraften i Danmark, og det gælder uanset værdigrundlaget. Men regeringen kan ikke støtte det her forslag. Tak for ordet. Tak for det. Der er en kort bemærkning fra Mette Thiesen. Jeg skulle lige over sidde på den rigtige plads. Jeg fik trykket mig ind fra på Pernille Vermund før. Nu er der vist trykket ind som den rigtige. Tak for svaret til ministeren. Og jeg vil bare lige starte med at rette ministeren. Nej, parallelsamfund opstår, fordi der er ført en fuldstændig forfejlet udlændingepolitik igennem årtier. Og derfor ville det eneste rigtige jo være at løse udlændingepolitikken fra bunden, og så i øvrigt sikre nogle gode skoler. Den del med tvangsfordeling, den er vi ikke enige i, for vi mener jo ikke, at børn og unge skal betale prisen for årtiers forfejlet udlændingepolitik. Men når det så er sagt, så kunne jeg bare tænke mig at høre ministeren, om ministeren ikke er enig i, at det er en hån mod danskerne, at de skal betale tilskud til skoler, hvis værdigrundlag overhovedet ikke er forenligt med danske værdier. Minister? Jeg mener, at det er fuldstændig afgørende, at de friskoler, der er i Danmark, lever op til de krav, der er omkring, at man baserer sig og at hele skolen er gennemsyret af demokratiske værdier. Og jeg mener i øvrigt, at det er en hån mod hele vores samfund, at vi går og bruger dyrebare skattekroner på, at vi så har uddannelsesinstitutioner i Danmark, hvad enten det er folkeskoler, eller det er friskoler, eller det er ungdomsuddannelser, hvor elevsammensætningen er så skæv. Det betyder, at eleverne ikke får en meget væsentlig del af det at uddanne sig med i bagagen, og det vil sige, at vi får mindre for vores skattekroner for at se det lige ud, og vi øger risikoen for parallelsamfund. Og det er der, vi fra regeringens side har lagt op til, at vi skal forhandle om, hvordan vi kan få skabt en større balance i elevsammensætningen. Fru Mette Thiesen? Altså det handler jo ikke grundlæggende set om det. Altså vi går meget gerne ind og sætter højere krav, eksempelvis til gymnasierne. Langt højere krav, så vil man løse en rimelig stor del af den problematik med eksempelvis ikke uddannelsesparate og i øvrigt uopdragende udlændingedrenge. Men når det så er sagt, så vil jeg bare sige, at altså, islam er jo ikke kun en religion. Islam er jo en ideologi og en religion. Og ideologien, den er i opposition til frihed, demokrati og ligestilling mellem kønnene. Det er de værdier, vi taler om, når vi siger islamiske værdier. Så hvorfor mener ministeren ikke, at det er i orden, at danskernes hårdt opsparede skattekroner, at de selvfølgelig ikke skal gå til at understøtte værdier, som er i direkte opposition til de danske værdier? Minister? Jamen, jeg mener simpelthen ikke, at man kan sætte det så firkantet op. Altså, fordi der findes, altså fuldstændig ligesom der findes utrolig mange forskellige slags kristne, så findes der også utrolig mange forskellige slags muslimer. Og det vil sige, det er bare at sætte det op og sige, at alt det duer ikke. Den abonnerer regeringen ikke på. Tak for det. Der er ikke flere, der har bedt om en kort bemærkning. Så tak til ministeren. Og så går vi i gang med ordførerrækken. Den første ordfører er fra Socialdemokratiet, hr. Jens Joel. Tak for det. Tak til Nye Borgerlige for at fremsætte beslutningsforslaget og vel i virkeligheden være anledning til, at vi endnu en gang tager en debat om, hvad det er, der binder os sammen, og hvordan vores skoler bør være sammensat, og hvad for nogle krav vi i øvrigt kan stille til de skoler, der er i landet, hvad enten det er folke- eller frie- og privatskoler. Beslutningsforslaget her, som handler om at fjerne tilskud til friskoler baseret på islamiske værdier, kan vi ikke støtte. Det handler ikke om, at der ikke er muslimske friskoler, hvor der er problemer. Det handler sådan set ikke om, som ministeren også sagde, at vi ikke er meget kritiske over for skoler med en meget ensartet, kan man sige, eller en meget lidt blandet elevsammensætning. Men det handler om, at man er nødt til at sortere, om man så må sige, eller skelne ved nogle andre ting. Og for så vidt angår retten til at etablere en fri eller en privatskole i Danmark, så kan man jo gøre det på et værdigrundlag, som man ønsker. Men uanset hvilket værdigrundlag man ønsker at danne en skole på, så skal man leve op til helt grundlæggende demokratiske principper, og man skal danne de elever, der går på skolen, ind i demokratiske, kan man sige, den demokratiske deltagelse, den kritiske sans, blive samfundsborgere. Og det har vi
i Danmark valgt at sige, at det løser vi ved at føre tilsyn med de frie skoler. At uanset om de er baseret på et kristen eller en muslimsk, eller hvad for et grundlag, eller Rudolf Steiner-pædagogik, så skal man sørge for, at de elever bliver dannet og lever op til de demokratiske grundprincipper, vi har, de spilleregler, vi har. Det ordner vi via et tilsyn. Og vi kan ikke på forhånd fra Folketingets side sige, at der er nogen værdigrundlag, man ikke kan danne skole på, fordi det kan man i princippet på alle værdigrundlag, hvis man i øvrigt lever op til de krav, der stilles. Så er der hele diskussionen, fordi det skal jo ikke være nogen hemmelighed. Jeg tror også, at Nye Borgerlige sigter til nogle af de problemer, som er på nogle muslimske friskoler. Og det er vi jo sådan set enige i, at der har været. Der er jo dels muslimske friskoler, som har været under skærpet tilsyn, der er muslimske friskoler, der er blevet lukket. Altså, der har åbenlyst været skoler, der har haft problemer. Der er jo også nogle andre værdigrundlagsbaserede skoler, som er blevet sat under tilsyn. Men der har været problemer på en række af de muslimske friskoler. Og det skal man selvfølgelig gribe ind over for. Og det er også klart, at den diskussion, vi havde på baggrund af et beslutningsforslag fra Dansk Folkeparti for et par uger siden, som jo var en anden ordlyd og en anden sortering, men som grundlæggende set også sigte mod at undgå skoler med en meget ensidig elevsammensætning. Det støtter Socialdemokratiet sådan set op om at tage et opgør med og tage fat om det problem på en anden måde, end det gøres i det her beslutningsforslag, men ambitionen om, at vi skal gå i skole med hinanden på tværs af etniske, religiøse, kulturelle, sociale baggrunde, det støtter vi helt op om, og derfor agter vi selvfølgelig også at lave et forslag til lovgivning og til initiativer, som sikrer, at vi får mere blandede skoler i fremtiden, end det vi har i det nuværende skolelandskab. Tak for det. Tak, og så har fru Mette Thiesen bedt om en kort bemærkning. Jeg troede egentlig, jeg havde trykket mig ind, men det nåede jeg lige til sidst. Tak for svaret til ordføreren. Der er noget, der ikke helt hænger sammen i ordførerens argumentation, fordi hvis man baserer en skole på et islamisk værdigrundlag, så er det i direkte modstrid med frihedsrettigheder, ganske almindelige danske frihedsrettigheder. Det er i strid med demokratisk dannelse, det er i strid med ligestilling mellem kønnene. Hvordan kan ordføreren så argumentere for, at danske skattekroner skal gå til at understøtte skoler, som baserer sig på et værdigrundlag, som er i direkte opposition til det danske? Ordfører? Man kan ikke definere sig ud af, at det er sådan. Fordi når man kan danne en fri eller en privatskole, så kan man godt sige, at man gør det på et muslimsk grundlag, og så kan man i øvrigt sørge for, at man gør det inden for demokratiets rammer, og at man lever op til de ting, man skal. Det er sådan set det, der er arbejdsdelingen her, at hvis vi har en friskolelovgivning, hvor vi ikke fra Christiansborg siger, at der er nogle bestemte skoler, man ikke må oprette, men hvor vi til gengæld siger, uanset hvilken skole du opretter, så skal du leve op til de demokratiske principper. Det er den arbejdsdeling, man har lavet med tilsynet. Og derfor ville jeg synes, det var forkert, hvis fru Mette Thiesen mente, at man på forhånd kunne antage, at alle, der måtte opfatte sig selv som tilhørende en bestemt skoleretning, eller baseret sig på et bestemt værdigrundlag, at de per definition var antidemokrater. Sådan kan man ikke gøre det op, men selvfølgelig skal man slå hårdt ned, hvis de rent faktisk ikke lever op til de principper, de skal. Fru Mette Thiesen? Jeg tror ikke, der er nogen, der er uenige i, at hvis der er nogle skoler, som ikke lever op til det, de skal, at der så skal slås hårdt ned. Det, der bare er problematikken i ordførerens argumentation, det er sådan set, at værdigrundlaget, altså som jeg sagde til ministeren før, islam, det er både en ideologi og en religion, og ideologien er i direkte opposition til de grundlæggende danske værdier, som netop er frihed, demokrati og ligestilling mellem kønnene. Og derfor er det meget klart og tydeligt at sige, i hvert fald fra Nye Borgerlige side, at vi mener ikke, at danskernes skattekroner skal gå til at understøtte det, som strider i direkte modstrid med danske værdier. Og jeg troede faktisk, fordi det var det, noget Socialdemokratiet sagde før valget, at man gerne ville gå ind og løse den her problematik, men det kan jeg så forstå, at Socialdemokratiet ikke ønsker efter valget. Hvorfor? Nej, det kan du ikke forstå, at Socialdemokratiet ikke ønsker at løse det problem. Altså, vi har jo sådan set sagt, både i den her behandling og i andre behandlinger, vi ønsker at gøre op med skoler, som er så skævt sammensat på elevfronten, som blandt andet nogle af de muslimske friskoler, vi har set. Så du kan ikke konkludere noget som helst i den retning, men det er selvfølgelig rigtigt, at når ordføreren siger, at islam både bliver brugt som religion, men også som ideologi,
så skal man selvfølgelig kunne gribe ind over for den politiske del, som ikke baserer sig på demokratiske principper, og det er det, man gør, når tilsynet slår ned på det. Tak. Og så skal vi lige minde om, at det her med at tale i direkte tale, det vi taler i tredje person. I stand corrected. Og man må ikke tale engelsk. Undskyld. Der er så mange regler. Tak til Socialdemokratiets ordfører. Værsgo. Til Venstres ordfører er Christian Jensen. Vi skal igen i dag diskutere spørgsmålet omkring forbud mod visse friskoler. Vi har diskuteret det, når Dansk Folkeparti har fremsat deres forslag om at sige nej til støtte til friskoler med mere end 50% udlændinge. Det har juridisk fået en hård vurdering, når DF har fremsat deres forslag. Nu må vi mene, at det juridiske sprogbrug omkring det kan være lidt tvivlsomt, så når man siger, at det kan rejse tvivl om, er det så et decideret overtrædelse eller ikke en overtrædelse, men det er i hvert fald det, man kan kalde for en form for juridisk taxagult, når man ser, hvad der blev sagt omkring Dansk Folkepartis forslag. Hvis det forslag er juridisk taxagult, så er det her juridisk vanvidskørsel direkte over for rød lys. Fordi hvis man kigger på den danske grundlov og spørgsmålet omkring, at ingen må diskrimineres på baggrund af deres tro, så kan man ikke komme med et forslag, der siger, at den grundlag, der ligger bagved, trosmæssigt, er afgørende for, om man skal give støtte eller tilladelse til, at det kan være friskole eller ej. Jeg deler sådan set nogle af de overvejelser, der er fra forslagsstilleren. Nemlig, at vi har nogle skoler, hvor der er et problematisk tilgang til spørgsmål omkring danske værdier, undervisning, holdning og andet. Men jeg er langt mere tilhænger af, at vi angriber det konkret, end at vi gør det generelt. Jeg er langt mere tilhænger af, at vi gør det inden for den danske grundlov, og dermed de danske værdier, end vi gør det ved at bryde den danske grundlov og de danske værdier. Og jeg deler ikke forslagsstillerens argumentation om, at hvis man er muslim, så kan man ikke være demokrat eller gå ind for ligestilling. Hvis man kigger på, hvor mange muslimske danske byrådsmedlemmer, politikere der er, så er der faktisk rigtig mange af dem, som på trods af, hvis man tager ordførerens forslagsstillerens indgang til det, på trods af deres religion alligevel befinder sig eller bekender sig til demokrati, ligestilling med videre. Jeg mener jo ikke, at der er et lighedstegn, og jeg mener netop ikke, at man skal kaste alle befolkningsgrupper slå dem i kamp. Altså, spørgsmålet er jo, at man kigger på dem individuelt. Og ja, der er nogle problemer med muslimer. Der er også nogle problemer, vi ikke har problemer med. Og derfor synes jeg, at vi skal angribe de her problemstillinger konkret, i stedet for at gøre det på den måde, som forslagsstilleren har foreslået her. Da Venstre sad ved regeringsmagten fra 2015 til 2019, der strammede vi op på reglerne for at kontrollere, om friskoler lever op til de normer, værdier og retningslinjer, der er, om deres undervisning står mål med det, der sker i den danske folkeskole. Det har medført en lang række er blevet lukket, er blevet frataget støtte, og det er for mig at se den rigtige måde at gå frem. Det kigger vi gerne på, om vi gør det godt nok og stærkt nok. Men vi deler ikke den holdning, som forslagsstilleren har om, at fordi man har en bestemt trosretning, så skal man diskrimineres med lovgivning. Og derfor støtter Venstre ikke forslaget. Tak. Der er en kort bemærkning, fru Mette Thiesen. Jeg tror godt, vi kan stryge, at den radikale ordfører går op, fordi det har Venstres ordfører allerede klaret. Det her, det er, altså et beslutningsforslag kan jo ikke være grundlovsstridigt, fordi man pålægger jo regeringen at udarbejde et lovforslag baseret på det ønske, som stillerne har, og lave noget lovgivning der, som selvfølgelig holder sig inden for Danmarks Riges Grundlov. Det havde jeg egentlig håbet, at ordføreren vidste nu. Ordføreren er så gammel i går, men lad nu det ligge. Vi taler jo ikke om de enkelte muslimer. Altså, hvad man tænker og tror derhjemme, det må man jo sådan set selv om. Det, vi taler om her, det er, at skoler, at danske skattekroner går til skoler, som er baseret på værdier, som er direkte opposition. Og når ordføreren igen har så lang erfaring med at sidde i Folketinget, så burde ordføreren efterhånden også vide, at islam er en ideologi og en religion, at de to er koblet sammen, og den ideologien strider imod danske værdier, som eksempelvis demokrati, frihed og ligestilling mellem kønnene. Mener ordføreren, det er særligt liberalt at mene, at danske skattekroner skal understøtte noget, som er i direkte modstrid med danske værdier, som frihed, demokrati og ligestilling mellem kønnene? Ordføreren?
Nej, det mener jeg ikke. Derfor synes jeg, at de skoler, der har den tilgang, skal lukkes. Men det skal gøres på en konkret individuel vurdering, og ikke ved at slå alle over en kamp, sådan som forslagsstilleren nævner her. Og så i øvrigt, så tænkte jeg, at forslagsstilleren havde fulgt så meget med, at forslagsstilleren godt vidste, at Radikale Venstre ikke bakkede op om de opstramninger, som Venstre stod i spidsen for fra 15 til 19. Altså det troede jeg faktisk, at man havde sat sig ind i, inden man skrev den her beslutningsforslag. Det havde været det mindste, jeg havde regnet med fra forslagsstillerens side. Fru Mette Thiesen? Der står ikke noget beslutningsforslag om det Radikale Venstre. Det ved jeg ikke lige, hvor ordføreren fik fra. Men ordføreren nævner jo det her med, at der allerede er tilsynspligt med, at friskolerne overholder loven. Men mener ordføreren, at islamiske værdier på nogen som helst måde understøtter frihed, folkestyre, ligestilling mellem kønnen, demokrati? Ordfører? Først og fremmest så troede jeg, at når man skriver et beslutningsforslag, så satte man sig ind i fakta og kendte forhistorien til det. Det kan så konstatere, at man har skrevet et beslutningsforslag uden at kende forhistorien til, hvordan man tidligere har behandlet spørgsmål omkring friskoler og kontrol med dem. Det er jeg ærligt talt overrasket over. I forhold til, om man kan være muslim og gå ind for ligestilling, muslim og gå ind for demokrati, muslim og gå ind for danske værdier, ja, det tror jeg godt, man kan. Jeg forstår simpelthen ikke, at man kan slå et helt religion og alle, der tilhører den religion, over en kamp og generalisere så groft, som forslagsstilleren har. Har vi problemer i Danmark med integration? Ja, masser. Har vi problemer med nogle muslimer? Ja, helt konkret. Men at sige, at alle der, fordi de muslimer, er et problem, den er jeg ikke enig i. Tak til Venstres ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger. Så er det Dansk Folkepartis ordfører, hr. Alex Arndt. Tak, formand. Dansk Folkeparti har igennem hele sin historie kæmpet imod indvandring fra muhammedanske lande. Vi har forsøgt at standse den snigende islamisering overalt, hvor den er dukket op. Vi anser muhammedanske værdier for at være en trussel mod de åbne vestlige samfund som den danske. Derfor er vi også enige i hensigten af dette beslutningsforslag, der foreslår at fjerne tilskud til friskoler baseret på muhammedanske værdier. Hensigten. Men udførelsen lader temmelig meget stå åbent. Og jeg vil gerne forklare. I Dansk Folkeparti kæmper vi mod muhammedanismens indtrængen ved hjælp af loven. Det vil sige gennem grundloven og alle de love, der er i overensstemmelse med grundloven. Det gælder også den europæiske menneskeretskonvention. Selvom vi er arve modstandere af den, så er den skrevet ind i dansk lov, og derfor noget, man må tage i betragtning ved alle forslag i salen, indtil vi kan få den ud af dansk lov. Vi debatterede for ganske kort tid siden Dansk Folkepartis beslutningsforslag B38 om at afskære statsstøtte til visse friskoler, hvor halvdelen af eleverne har udenlandsk baggrund. Hensigten var at få has på de muhammedanske friskoler. Og jeg har brugt lang tid på det. Det har været igennem 3 folketingsbehandlinger over de sidste par år. Igennem kyndige juristers hænder, igennem ministeriebehandlinger. Til sidst er det blevet vurderet til at overholde grundloven, men at den europæiske menneskeretskonvention stadig rejser spørgsmål. Dette kan dog håndteres, da grundloven står over konventionen. Det er seriøst politisk arbejde. Nye borgerliges forslag derimod er dårligt politisk håndværk. Og det er, altså helt ærligt, så ringe skrevet, det er faktisk lidt flov. Det fylder en tredjedel side om et juridisk indviklet emne. Og selvom det er så kort, så lykkes det Nye Borgerlige at modsige sig selv så eftertrykkeligt, at man tager sig til hovedet. Man skriver, citat, at staten aldrig skal blande sig i, hvad folk tror på, og hvordan de dyrker deres religion, så længe det foregår inden for lovens rammer. Citat slut. Samtidig foreslår man netop at gøre det, at staten skal blande sig. Enten blander man sig, eller så gør man ikke. Enten gælder loven, eller så gør den ikke. Nye Borgerliges forslag er i mine øjne et brud på grundlovens paragraf 70. Man kan efter grundloven og den europæiske menneskeretskonvention godt fratage religiøse skoler statsstøtte. Det kan man godt. Men så skal det gælde alle religiøse skoler, også de kristne. Og i 2017 fik jeg svar fra ministeriet på netop dette. Men den vej ønsker vi ikke at gå i Dansk Folkeparti, for de kristne friskoler er ikke noget problem, det er kun de muhammedanske. Under behandlingen af Dansk Folkepartis
B38 meldte Nye Borgerlige ud, at man ville lave et ændringsforslag, der ligner det, vi behandler i dag. Jeg spurgte ordføreren, fru Mette Thiesen, om hun var klar over, at det ville indebære et grundlovsbrud. Andre ordfører fulgte op. Fru Mette Thiesens svar var, at hun ikke mente, det var et grundlovsbrud, fordi islamiske værdier var politiske, og så kunne man godt forbyde statsstøtte til sådanne skoler. Goddag, mand økseskaft. Grundloven giver ikke lov til at forbyde fratage politisk baserede friskoler deres statstilskud, jævnfører den omgjorte Tvindlov. Paragraf 70 er ikke absolut, som kommentarer til grundloven også viser, selvom den i de senere år er blevet fortolket snævere og snævere. Alt det kunne Nye Borgerlige have brugt lidt tid på at sætte sig ind i. Man kunne også have talt med Dansk Folkeparti. I stedet har man brugt sin energi på at sværte os til og modarbejde, selvom vi i bund og grund på udlændingområdet er ret enige. Jeg forventer, at Nye Borgerlige i dag forklarer mig, hvorfor forslaget ikke bryder grundloven. Det har man ikke gjort endnu. Min vurdering er, at det gør det. Jeg vil derfor under udvalgsbehandlingen bede om at få det sendt over til vurdering i Justitsministeriet. Skulle forslaget vise sig at være lovligt, stemmer vi for. Når jeg gentager, skulle forslaget vise sig at være lovligt, så stemmer vi for. Fru Mette Thiesen. Tak for talen eller svagdagen. Jeg vil bare henvise til, at det forslag, Dansk Folkeparti stillede, det var jo oprindeligt et forslag stillet af Socialdemokratiet, og så stillede Dansk Folkeparti det igen, og dengang blev det vurderet til at være grundlovsstridigt, og der stemte Dansk Folkeparti for. Så stillede man det så igen, hvor det vurderede ikke at blive grundlovsstridigt, men strid imod EMRK. Og der Nye Borgerlige bakkede sådan set op, jeg kan sådan set forstå lidt halvt, at DF også bakker op om det. Som jeg sagde til ordføreren tidligere, det her det er et beslutningsforslag, som pålægger regeringen at finde en løsning på det her og stille et lovforslag. Det er jo det, beslutningsforslag er. Så derfor kan et beslutningsforslag på den måde jo ikke være grundlovsstridigt. Man kan jo sige, at det her det sigter imod at finde en mulighed for netop at adressere skoler baseret på islamiske værdier. Og det, jeg helt konkret sagde i sagen sidste gang, det er bare sådan, så ordføreren ved det, det var, at islam jo ikke kun er en religion, men også en politisk ideologi. Og det er ideologien, der strider imod de grundlæggende danske rettigheder eller værdier. Ja. Er ordføreren fra Dansk Folkeparti i øvrigt ikke også enig i det? Ordføreren? Altså, det er jo egentlig meget enkelt. Vores beslutningsforslag, der forholdt vi os til både grundloven og til menneskeretskonventionen. Vi har faktisk gjort et stort stykke arbejde. Jeg har siden 2013 arbejdet på at gøre noget ved de her friskoler. Vi var helt alene. Der var én politiker, der var enig med os. Det var Merete Riisager. Efter valget i 15, der tog vi fat i Ellen Trane Nørby fra Venstre, og vi fik strammet op. Da fru Merete Riisager selv blev undervisningsminister, der fik vi for alvor gjort noget ved problemet. Så i Dansk Folkeparti har vi jo været i gang længe. Vi kender alle hjørner af de her juridiske problemer. Og så er det altså bare ikke specielt opløftende at se et forslag, der er så ugennemarbejdet som en nærværende forslag, og som ikke forholder sig til grundloven. Man kan fremsætte alle de beslutningsforslag, man vil, fordi det er en politisk diskussion. Men hvis man også vil have, at det bliver gennemført, så skal man sørge for, at det også kan gennemføres inden for loven. Ellers er der bare et paradeforslag. Fru Mette Thiesen? Nej, det beslutningsforslag, det er jo et spørgsmål om, at man adresserer en specifik problematik, og det er jo set før, eksempelvis med burkaloven, som blev til en maskeringslov, om det her med, at dommere ikke måtte bære tørklæder. Der er masser af eksempler på de her ting, hvor der er lovgivning, der er lavet, ud fra nogle objektive krav, som reelt set går ind og adresserer islam, men som, hvor det ikke fremstår på den måde. Så det er der masser af eksempler på. I Nye Borgerlige, der er vi bare optaget af at få løst den her problematik lige specifikt med skoler baseret på islamiske værdier. Vil Dansk Folkeparti bakke op om det? Hvorfor? Ja, det har jeg jo sagt. Nye Borgerlige har været i Folketinget i 18 måneder. Jeg har beskæftiget mig med det her siden 2013. Jeg kom ind i 11. Selvfølgelig vil vi det, men det skal også være operationelt. Det her forslag er ikke operationelt. Og ordføreren bliver nødt til i sin tale gøre rede for, hvordan det her forslag overholder grundloven og grundlovens paragraf 70. Det skal ordføreren
tage stilling til, og jeg venter med spænding på den forklaring, fordi det er ret afgørende, og så må Justitsministeriet jo gøre det for os, og det kommer det jo under alle omstændigheder til. Tak. Så er der en kort bemærkning fra fru Marit Mercado. Det er egentlig ikke så meget et spørgsmål, måske i virkeligheden bare for at kvittere. Både kvittere for talen, men også kvittere for historieopfriskningen. Fordi egentlig er det jo sagt meget fint, at det var faktisk først med VLAK-regeringen, med ministeren og især foranlediget af Dansk Folkepartis meget solide arbejde, at jeg mener, at vi for alvor kom til at tale med et paradigmeskifte på det her område. Så et forstærket tilsyn, som gik ud og lukkede de friskoler, hvor der var problemer, så kan vi jo tale om vi skal sætte yderligere ind, men stor ros til Dansk Folkepartis arbejde i den periode. Ordfører? Ja, og tak til fru Mai Mercado og det konservative Folkeparti, som jo var på linje med Dansk Folkeparti. Og det var jo et fortrinligt arbejde, vi fik sat i gang, først under fru Ellen Trane Nørby, siden under Merete Riisager. Og det er kompliceret stof, og det er derfor, det irriterer mig grænseløst. Man kommer herind 18 måneder efter, uden at tage hensyn til den historie, ikke sætter sig ind i tingene, ikke forholder sig til de juridiske komplekse problemstillinger, der er. Det er simpelthen en hån mod det politiske arbejde. Det er sådan et paradeforslag. Og jeg ved, altså jeg kan næsten ikke sige det mere tydeligt. Altså en ting er, at man på Facebook kan gå rundt og sige alle de ting. Noget andet er, at hvis man vil have respekt i Folketinget, så skal man også kunne levere et ordentligt stykke politisk håndværk. Det er der altså ikke sket med det her forslag. Vi er enige i hensigten. Og det vil være siden vores grundlæggelse i 1995. Og ja, hvis det viser sig, at det overholder grundloven, så stemmer vi ja til det her forslag. Jeg tror det bare ikke. Tak. Der er ikke flere korte bemærkninger. Tak til Dansk Folkepartis ordfører. Og så er det ordføreren fra Socialistisk Folkeparti, fru Astrid Carøe. Tak for det. Med forslaget vil Nye Borgerlige have, at friskoler, der baserer sig på islamiske værdier, ikke kan modtage offentlige tilskud. Som det allerede er blevet nævnt en del gange i dag, og som jeg også ved, blev nævnt, da Nye Borgerlige fremførte samme synspunkt til behandling af Dansk Folkepartis forslag den 3. december, så er det et grundlovsbrud, hvis man siger, at skoler med en bestemt trosretning ikke må få statsstøtte. Frie grundskoler skal leve op til friskoleloven, og gør de ikke det, så kan de ikke få lov at drive skole. Der har været eksempler på skoler, som ikke har levet op til friskoleloven. Derfor strammede vi tilsynet, og vi kigger gerne på det igen. Der er allerede skoler, som har fået frataget støtten. Vi har altså et system, der tager hånd om, hvis en skole for eksempel er antidemokratisk eller ikke har ligestilling mellem kønnene. Det system tager også hånd om, hvorvidt en skole skal have frataget statsstøtte. Det sker ud fra en vurdering af den enkelte skole. Skoler kan ikke og skal ikke skæres over en kamp i forhold til, om de kan få statsstøtte eller ej. I SF deler vi heller ikke Nye Borgerliges holdning om, at islam er i opposition til demokrati, trosfrihed og ligestilling mellem kønnene. Men vi mener, at det er et problem, når vi har skoler, hvor 100% af eleverne har anden etnisk baggrund. I SF vil vi gerne have et samfund, hvor vi mødes på tværs af baggrunden. I daginstitutioner, i skoler og på ungdomsuddannelser. Det kan både være kulturelt, økonomisk eller med hensyn til religion. For vi tror på, at det er godt for et samfund. Vi tror på, at det styrker sammenhængskraften. Regeringen er i gang med arbejdet for netop at sikre en mere blandet elevsammensætning. Ungdomsuddannelserne først og derefter grundskolerne. I SF mener vi, at der skal være en model, at det skal være en model, hvor man sikrer, at elevsammensætningen er repræsentativ for lokalområdet. Det er det, vi går efter, og det er det, vi er blevet stillet i udsigt. Så det ser vi frem til. Med det sagt, så kan jeg sige, at vi i SF ikke bakker op om forslaget. Og så skulle jeg også hilse fra Marianne Hjelved fra Radikale Venstre og Jakob Sølhøj fra Enhedslisten og sige, at de heller ikke bakker op om forslaget. Tak. Der er en kort bemærkning fra Mette Thiesen. Altså, jeg vil sige, det er jo ikke vildt overraskende, men jeg vil dermed sige, at jeg ved, at Socialistisk Folkeparti arbejder meget aktivt imod det, de kalder negativ social kontrol. Og derfor undrer det mig også en lille smule, at man ikke kan støtte et forslag som det her. Fordi skoler baseret på islamiske værdier, altså som jeg sagde før, islam er jo ikke kun en religion, det er en ideologi og noget religion, der ligesom er sat sammen. Og ideologien strider imod grundlæggende danske værdier, som eksempelvis, og som jeg går ud fra, også SF sætter højt, netop friheden, demokratiet og ligestillingen mellem kønnene.
Hvorfor er det, at SF så mener, at danske skattekroner skal gå til at understøtte eksempelvis en ideologi, som er i direkte opposition til eksempelvis ligestilling mellem kønnene? For os er det enormt vigtigt, at man ikke bliver undertrykt af sin skole, at man ikke oplever ikke at være ligestillet med sine klassekammerater, at man oplever, at en skole ikke er demokratisk eller ikke fordrer ligestilling mellem kønnene, og derfor er det enormt vigtigt, at vi har den her tilsynsordning, som vi har i dag, men vi kan ikke bakke op om et forslag, der skærer alle med den samme religion over en kam, og desuden er grundlovsstridigt. Fru Mette Thiesen? Som jeg sagde før, et beslutningsforslag er jo ikke grundlovsstridigt, fordi man pålægger regeringen at udarbejde noget lovgivning på baggrund af det politiske ønske, man har. Så vi har da fuld tiltro til, og det kan jeg da høre, der er mange partier, der ikke har, men vi har fuld tiltro til, at dem, der sidder i ministeriet, de selvfølgelig kan udarbejde et lovforslag, som er fuldt inden for rammerne af grundloven, hvis det er, man stemmer det her igennem. Så den argumentation kan man jo ikke rigtig bruge. Det her det handler også grundlæggende set om at sige, at vi vil ikke have skoler, der baserer sig på værdier, som strider imod de danske. Hvordan kan SF være imod det? En dansk værdi, som jeg er rigtig glad for, det er religionsfrihed. Og det har vi i Danmark, og derfor er det grundlovsstridigt, hvis vi vedtager noget som det her, med, hvor vi direkte siger, at vi vil afskrive en statsstøtte til en bestemt religion, der driver skole, og ikke en anden. Så derfor så bakker vi ikke op om forslaget. Tak til SF's ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger. Så er vi nået til Det Konservative Folkepartis ordfører, fru Mai Mercado. Tak, formand. Og tak for en rigtig god og engageret debat, hvor vi jo i dag behandler et beslutningsforslag, som handler om at fremsætte et lovforslag, der indebærer, at alle muslimske friskoler ikke kan modtage offentligt tilskud. I Det Konservative Folkeparti der ønsker vi at sikre, at friskolerne ikke bidrager til radikalisering af eleverne, og at skolerne lever op til loven og hviler på det demokratiske værdisæt. Og det gælder uanset, hvilke øvrige religiøse værdier, som skolen tager afsæt i. Alle skoler i Danmark skal leve op til loven og hvile på et demokratisk fundament. Men vi er ikke enige i, at man skal fratage alle muslimske friskoler deres økonomiske tilskud og lukke dem, uden at man altså tager stilling til, om de lever op til loven og de demokratiske værdier. Og flere andre har også peget på her i dag, at det kan være et brud med grundlovens paragraf 70, fordi hvis man vil fjerne tilskuddet, jamen så skal man gøre det for alle skoler med et religiøst værdigrundlag. Og det har vi altså ingen intentioner om. Og derfor så støtter vi heller ikke beslutningsforslaget til syvende og sidst. I Det Konservative Folkeparti, der mener vi til gengæld, at vi skal gå videre af den vej, som vi startede, både med fru Ellen Trane Nørby som undervisningsminister og tidligere minister fru Merete Riisager, og som Dansk Folkepartis ordfører, hr. Alex Ahrendtsen, også plæderede for lige før, nemlig at styrke tilsynet, give det nogle ekstra muskler og lukke de skoler, hvis det er, at de ikke lever op til loven og til værdigrundlaget. Fordi det er vigtigt. Vi har også haft en høring, hvor det er, at vi har haft inddraget både privatskoleforeningen og friskoleforeningen, og begge har faktisk været villige til at omfavne, at vi styrker tilsynet. På den måde, så kan vi værne om vores friskoletradition, som jo er en rigtig vigtig tradition, og samtidig dæmme op for muslimske friskoler, som ikke overholder loven. Ingen skal være i tvivl om, at konservative ikke vil islamistiske, antidemokratiske og radikaliserede skoler. Så er der en kort bemærkning, fru Mette Thiesen. Tak. Jeg havde nu sådan håbet, at det var ordførerens kollega, hr. Marcus Knuth, der havde deltaget i den her debat. Men tak til ordføreren. Som ordføreren nævner det her med grundloven, og som jeg har sagt tidligere, så kan jo beslutningsforslag jo ikke som sådan stride mod grundloven. Det er et politisk ønske, og så pålægger man selvfølgelig ministeriet at sørge for, at den lov, der kommer ud af det her politiske ønske, at den så ikke strider imod grundloven. Så den kan man sådan set ikke rigtig bruge i den her henseende. Men tilbage til den oprindelige debat, fordi det her, det handler jo ikke om, altså jo, det handler om muslimske friskoler, men det handler om grundlæggende skoler, som er baseret på islamiske værdier. Altså dem, som er baseret på islam, som jo er i direkte opposition til danske værdier, som eksempelvis demokrati, frihed og ligestilling mellem kønnene. Mener Det Konservative Folkeparti, Konservative Folkeparti enige med Nye Borgerlige i, at islam ingen indflydelse skal have i det danske samfund, og at friskoler baseret på islamiske værdier ikke skal modtage en krone af danskernes penge i statsstøtte? Hvorfor? Altså, jeg tror, for dem, som kender hr. Marcus Knuth og jeg, så er der ikke en stor forskel i vores holdninger til det her. Altså,
lukke de skoler, som ikke overholder lovgivningen og værdierne, og det er også for vores vedkommende okay at være hård over for de muslimske friskoler. Men jeg tror, det, der bliver efterspurgt, også af flere partier i den her debat, det er, at det bliver altså, virkelighedsnært, det vi diskuterer. Og en konsekvens af at vedtage sådan et beslutningsforslag vil jo være, at så lukker man også alle de kristne friskoler, og det har vi ingen intention om. Så tag loven i hånden, brug den, brug tilsynet og forstærk tilsynet. Det bakker vi rigtig gerne op om. Fru Mette Thiesen? Det er altså noget vrøvl, det ordføreren står og siger, men lad nu det ligge. Vi har absolut ingen intention om at skære alle over en kamp. Vi har ingen problemer med kristne friskoler. Det, vi har problemet med, det er muslimske friskoler, og det er derfor, vi stiller det her forslag, som jeg så kan forstå, konservative ikke ønsker at støtte. Vi har set på andre områder, eksempelvis med burkaforbuddet, som jo tydeligt var rettet imod muslimske kvinders brug af burka. Og det samme kan regeringens jurister jo også gøre i det her tilfælde, fordi det kan selvfølgelig ikke være rigtigt, at man kræver skattekroner for at drive skoler, der modarbejder danske værdier. Kan ordføreren ikke være enig i den del? Ordføreren? Jo, jeg synes bare, i stedet for at diskutere det virkelighedsfjerne, hvor at man har et forslag, som bryder med grundlovens paragraf 70, så synes jeg i stedet, at man skal diskutere det virkelighedsnære. Tag loven i hånden. Forstærk tilsynet. Lad os gøre alt, hvad vi kan for at få lukket de skoler, som ikke lever op til den lov, hvor det jo lige præcis står skrevet, at man skal forberede eleverne på et samfund som det danske med frihed, folkestyre, alt det her. Men lad os gøre det, hvor det er virkelighedsnært, i stedet for, at det bliver virkelighedsfjernt. Tak til det konservative Folkepartis ordfører, fru Maja Mercado. Og vi er nu nået til ordføreren for forslagsstillerne, fru Mette Thiesen fra Nye Borgerlige. Danmark er danskernes land. Det har det været. Det er det i dag. Det skal det fortsætte med at være. Danmark er et kristent land. Et land, der er bygget på et kristent fundament. Fra Harald Blåtand, han der kristnede danerne, som vi kan læse på Jellingestenen. Og til den danske folkekirke, som blev indskrevet i grundloven i 1849. I Danmark har vi en lang og stolt friskoletradition. En tradition for, at man kan etablere den bedste skole, man ønsker, baseret på frihed, og hvor undervisningen står mål med, hvad der almindeligvis kræves i folkeskolen, og hvor skolerne skal efter deres formål og i hele deres virke forberede eleverne til at leve i et samfund som det danske, med frihed og folkestyre, samt udvikle og styrke elevernes demokratiske dannelse og deres kendskab til og respekt for grundlæggende friheds- og menneskerettigheder, herunder ligestilling mellem kønnene. I takt med den forfejlede og skadelige udlændingelov i 1983, da politikerne åbnede sluserne for massiv indvandring, hovedsageligt fra de muslimske lande, der er der sket et skred i Danmark. Det, der før var en selvfølgelighed, er nu truet. Friheden, demokratiet, ligestillingen mellem kønnene. Og derfor stiller vi dette forslag i dag. For med indvandringen, der fulgte islam. Islam er i opposition til de grundlæggende danske værdier som frihed, demokrati og ligestilling mellem kønnene. Derfor skal vi sikre, at danskernes hårdt sammensparede skattekroner ikke understøtter islam. Danskernes penge skal ikke gå til tilskud til muslimske friskoler, der baserer sig på værdier, der er i modstrid med de danske. Frihed, demokrati og ligestilling. Islam er i opposition til friheden. Den frihed, som generationer af modige danske mænd og kvinder har kæmpet for og sikret ved blod, sved og tårer. Nogle har endda givet deres liv for at sikre, at vi kan leve frit. Islam er i opposition til demokratiet. Det, der blev sikret ved grundloven i 1849, som er grundstenen i det danske samfund. Islam er i opposition til ligestillingen mellem kønnene. Det, som generationer af stærke og modige danske kvinder har sikret, siden de fik tilkæmpet sig valgret i 1915. Islam er ikke bare en religion, som mange her i Folketinget fejlagtigt tror. Islam er en ideologi og en religion. Islam skal ingen indflydelse have i det danske samfund. For jo mere plads man giver islam i samfundet, jo mindre plads bliver der til frihed, demokrati
og ligestilling. Hvad man tænker og tror derhjemme, det er ens egen sag. Men islam skal ingen indflydelse have i Danmark. Og derfor skal vi sikre, at danskernes penge ikke går til tilskud til skoler, der baseres på islamiske værdier. For de uddanner ikke børn til Danmark. De uddanner børn til islam. Og det skal danske skattekroner aldrig støtte. Det er ganske almindelig sund fornuft. Tak. Der er et par korte bemærkninger. Først fru Mai Mercado. Jo, tak. Og tak for talen. Altså, jeg har meget stor sympati for, at Nye Borgerlige gerne vil antidemokratiske skoler til livs. Det mål, det deler vi. Men jeg vil så bare lige spørge, når nu, at Nye Borgerlige fremstiller et forslag, som bryder med grundloven, og grundloven skal jo ligesom holdes, det er vi jo i hvert fald igennem de seneste måneder blevet meget bevidste om, så vil jeg så spørge, om Nye Borgerlige konstruktivt vil gå ind for så at bruge de værktøjer og de hjemmelsmuligheder, der ligger inden for den nuværende lovgivning, eksempelvis at styrke tilsynet, sådan set, at vi kommer de antidemokratiske skoler til livs, men altså inden for grundloven. Hvorfor? Det her er et beslutningsforslag, som jeg har sagt før. Det kan ikke stride mod grundloven. Vi beder regeringens jurister, altså Folketingets jurister, om at udarbejde et forslag, som efterkommer det politiske ønske, vi har, netop ikke, at statskroner skal gå, eller danske skattekroner skal gå, til at understøtte skoler baseret på islamiske værdier. Men når det er sagt, og lige korrigeret til ordføreren, så vil jeg bare sige, at vi altid gerne vil se på et styrket tilsyn til de skoler, som ikke laver det, de skal, og gør det, de skal, og i øvrigt modarbejder alle mulige andre gode ting, som vi ikke vil have i Danmark. Så det kan jeg kun tilslutte mig. Tak. Så er der en kort bemærkning fra hr. Alex Hansen. Jeg er fuldstændig enig i, hvad fru Mette Thiesen har sagt om islam hele vejen igennem. Men nu behandler vi jo det her beslutningsforslag, og der står der, at regeringen skal fremsætte lovforslag, så friskoler, der baserer sig på islamiske værdier, ikke kan modtage offentligt tilskud. Jeg har gentagne gange bedt om, hvordan det kan indeholdes i grundloven, og især med henblik på paragraf 70. Hvordan strider det her ikke mod grundloven? Det bliver man nødt til at forholde sig, når man fremsætter sådan et beslutningsforslag. Jeg tror, det er tredje gang, jeg beder om, at ordføreren svarer på det. Hvilke overvejelser har man gjort sig? Hvordan er grundloven? Hvordan kan man bruge grundloven til at gøre netop det her? Hvorfor bryder man ikke grundloven, når man gør det her? Ordfører? Jeg siger det meget gerne igen til ordføreren, hvis ordføreren ikke har hørt de gange, jeg har svaret på ordførerens spørgsmål. Det her, det er et beslutningsforslag. Det strider ikke imod grundloven. Et beslutningsforslag kan ikke stride imod grundloven. Vi har et politisk ønske, og vi har meget stor tiltro til, at de jurister, der sidder, de kan efterkomme det her ønske, selvfølgelig inden for grundlovens rammer. Men som jeg også tidligere har sagt, så handler det her jo om at stoppe statsstøtte til skoler, som baserer sig på værdier, som er direkte modstrid til de danske. Og det troede jeg egentlig, at ordføreren var enig med Nye Borgerlige i, at islam og den ideologi, det strider imod grundlæggende danske værdier som frihed, demokrati og ligestilling mellem kønnene. Hr. Alex Hansen. Jamen kære fru Mette Thiesen, det er jo ikke sådan, man har formuleret det. Man har ikke formuleret det som et ønske. Man har formuleret det som, at regeringen skal fremsætte et lovforslag, der forbyder islamiske værdier. Ikke et ønske. Det er det, der står her i beslutningsforslaget. Så derfor bliver man da også nødt til at forholde sig til, om grundloven bliver brudt eller ej, når man fremsætter sådan noget. Har man overhovedet givet at sætte sig ind i det, eller er det bare sådan et paradeforslag? Jeg vil gerne støtte det her, men forhold... Altså, det er det mindste, man kan forlange, det er, at man forholder sig til om grundlovens værdimæssige paragraffer. Tak. Ordføreren? Hvis man skulle acceptere den præmis, som hr. Alex Hansen kommer med her, så skulle man acceptere den præmis, at islam udelukkende er en religion. Og det kan så høre, at Dansk Folkeparti desværre har accepteret. Den køber vi ikke ind på. Islam er en ideologi,
hvor der er nogle grundlæggende værdier, der baseres, altså som baserer på, og de er i direkte opposition til grundlæggende danske værdier, som eksempelvis frihed, demokrati og ligestilling mellem kønnene. Og det er jo sådan set derfor, at vi beder om at få fremsat et lovforslag baseret på det her beslutningsforslag, hvor man netop udelukker, at skoler baseret på islamiske værdier, at de kan få statsstøtte. Så er der en kort bemærkning fra hr. Christian Jensen. Jeg synes faktisk med alt respekt, at det er et uforskammet svar til hr. Alex Ahrendtsen. Altså, Alex Ahrendtsen stiller et helt sagligt spørgsmål. Nemlig, hvordan kan man forestille sig, at beslutningsforslag med det her grundlag skulle føre frem til et lovforslag, der kunne overholdes i grundloven? Og så siger ordføreren bare, at det har jeg slet ikke tænkt over. For det er jo noget, ministeren skal tage sig af. Kan vi ikke få en lille smule seriøsitet i den her debat? Hvordan forestiller ordføreren sig, at et beslutningsforslag med det her grundlag skulle føre til en lov, der ikke overtræder grundloven? Ordføreren? Jeg kan nævne rigtig mange eksempler på politiske ønsker, som tidligere er blevet vurderet til at være i strid mod grundloven, men som er blevet indført. Eksempelvis burkaforbuddet, som jo også blev til et maskeringsforbud. Der var også den her med hensyn til dommere, som ikke måtte, jeg tror, der var noget med at tilkende politisk eller noget andet religiøst. Jeg kan ikke huske præcis, hvordan den blev formuleret, men der er altså eksempler på det tidligere. Vi stiller et beslutningsforslag, fordi vi målrettet vil ramme de skoler, der er baseret på islamiske værdier, fordi islam er ideologi og religion. Og ideologien strider imod grundlæggende danske værdier. Og det ønsker vi simpelthen bare helt ærligt ikke, at danskernes skattekroner skal gå til. Og det er jo en ærlig sag. Om man så er for eller imod det, det må man så gøre op med sig selv i sit parti. I Nye Borgerlige, der ønsker vi ikke, at skoler baseret på islamiske værdier skal modtage statsstøtte. Punktum. Hr. Christian Jensen. Igen var der intet forslag om, hvordan man skulle svare på Alex Ahrendtsens helt berettigede spørgsmål. Intet. Jeg synes, det er en skam, at vi bliver ved med at spilde tiden på de her forslag, i stedet for at tage en diskussion om, hvordan vi reelt løser de konkrete problemer, der er. Konkrete problemer på konkrete skoler, hvor der er nogle skoler, der har muslimsk baggrund, som ikke lever op til de standarder, der skal være i Danmark. Det vil jeg langt hellere arbejde på at finde konkrete løsninger på, end de fantasier og luftkasteller, som forslagsstillerne gerne vil have. Så jeg prøver en sidste gang. Hvordan forestiller forslagsstillerne sig, at man kan lave et lovforslag, der ikke strider mod grundloven? Hvorfor? Det har jeg sådan set sagt før. Jeg er ikke jurist. Altså, det er virkelig mærkeligt. Altså, vi har stillet et beslutningsforslag, som vi bestemt mener kan rummes inden for grundloven, men hvordan det præcis skal formuleres juridisk, det har vi da fuldt tiltro til, at der er en masse dygtige jurister, der kan sidde her og formulere. Det er jo set før, som jeg nævnte tidligere. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå det der, men jeg vil dertil sige, hvis det her betyder, at Venstre endelig er klar til at stille sig op bag Nye Borgerlige om at løse udlændingepolitikken fra bunden, så hilser vi det hjerteligt velkommen. Det vil vi rigtig gerne. Tak til fru Mette Thiesen, og så har jeg hr. Alex Ahrendtsen bedt om en anden runde på talerstolen. Ja. Tak, formand. Jeg havde egentlig ikke regnet med, at jeg skulle tage ordet her under en anden runde med. Jeg bliver simpelthen nødt til det, og det skyldes jo, at Nye Borgerlige ikke vil svare på de meget konkrete spørgsmål vedrørende grundloven, som både jeg og andre har stillet. Men jeg vil gerne forsøge at gå ind på Nye Borgerliges præmisser. Ja, islam er både en religion og en politisk ideologi. Lad os tage religionen først. Hvad siger grundloven? Kan vi gå ind og forbyde friskoler baseret på islamiske værdier? Nej, det kan vi ikke. Det ved vi, fordi det har vi fået svar på. Kan vi forbyde alle friskoler, der er baseret på religion og religiøse livsanskuelser? Ja, det kan vi godt. Det vil så betyde også, at de kristne vil miste deres statstilskud. Det kan vi godt gøre. Det forholder ordføreren sig ikke til. Det forholder beslutningsforslaget så heller ikke til. Så siger ordføreren, jamen, det er kun den politiske side af islam, vi skal tage stilling til, nemlig værdierne. Og ordføreren påstår så, at det kan vi sagtens forbyde. Og så er der mit spørgsmål er, kender ordføreren ikke sagen om Tvindloven? Tvindloven var rettet mod at Tvindimperiets friskoler.
Det blev efterfølgende kendt ulovligt i forhold til grundloven. Det var politisk baserede friskoler. Altså friskoler, der arbejdede ud fra politiske værdianskuelser. Det kunne ordføreren jo have taget med i sit beslutningsforslag. Det kunne ordføreren også have svaret på. Det kan simpelthen ikke nytte noget, at man sender et forslag ned i salen, uden at forholde sig både til grundloven og til det, der er gået forud. Man kan få hjælp til sådan noget. Man kan også få juridisk hjælp i Folketinget til den slags. Man kunne have spurgt Dansk Folkeparti, så vi kunne have fået et seriøst gennemarbejdet forslag. Fordi i Dansk Folkeparti er vi jo enige i hensigten. De muslimske friskoler modarbejder danske værdier og Danmark og det åbne vestlige samfund. Men det kan jo ikke nytte noget, at vi så skal bryde grundloven. Så ordføreren mangler ganske enkelt at svare på det der simple spørgsmål. Hvordan er grundloven overholdt ved hjælp af det her beslutningsforslag? Det, hun ikke ønsker at svare på, det er simpelthen ikke godt nok. Så er der en kort bemærkning. Fru Mette Thiesen. Ja, først, jeg vidste faktisk ikke, at man kunne tage en anden runde, men det er da dejligt, at vi kan tage en ekstra runde for at drøfte det her. Jeg skal være fuldstændig ærlig at sige, at jeg forventede selvfølgelig modstand fra stort set alle andre partier, end lige præcis Dansk Folkeparti, for jeg troede faktisk, at vi var enige om, at vi lukke for statstilskuddet til skoler baseret på islamiske værdier. Og det kan jeg jo så forstå, at jeg kan faktisk ikke helt gennemskue, om Dansk Folkeparti vil stemme for vores beslutningsforslag, eller om ordføreren siger, at det bliver sådan noget, vi kan ikke måske, og det ene og det andet, og nu må vi se på en vurdering og alt muligt andet. Grundlæggende set, hvis man er enig i intentionen om et beslutningsforslag, kommer Dansk Folkeparti så ikke til at stemme for Nye Borgerliges forslag, ligesom vi i øvrigt stemte for Dansk Folkepartis beslutningsforslag, både da det blev vurderet til ikke at ligge inden for rammerne af grundloven, og da det blev vurderet til at ligge inden for rammerne af grundloven. Kommer Dansk Folkeparti til at støtte Nye Borgerliges beslutningsforslag her? Hvorfor? Tager vi den for tredje gang, og en gang for arveprins Knud. Hvis dette forslag kan overholdes inden for grundloven, så stemmer vi for. Det sagde jeg i min tale. Det sagde jeg jo, da jeg blev spurgt, og nu siger jeg det for tredje gang. Dansk Folkeparti vil stemme for dette forslag, hvis grundloven er overholdt. Ordføreren har ikke vil forholde sig til det, fordi man åbenbart arbejder lidt amatøragtigt. Så derfor har jeg også sagt i min tale, så må ministeriet vurdere, om man vurderer, at det her det er, om grundloven er overholdt. Det er vigtigt for Dansk Folkeparti, at grundloven er overholdt. Det er derfor, at vi er gået ind i politik. For at bevare Danmark, som det er, på grundlag af grundloven, og ikke arbejde udenoms grundlovsagtigt. Så meget klart, ja, vi vil stemme for, hvis det er indeholdt i grundloven. Ordføreren har haft rig lejlighed til at fortælle, hvordan grundloven er overholdt. Det har man ikke formået. Det er simpelthen ikke godt nok. Fru Mette Thiesen? Jo, det har jeg sådan set forklaret rigtig mange gange. Ordføreren vil bare tilsyneladende ikke høre efter. Og vi mener stadigvæk, at det her det er fuldt inden for grundloven, og der selvfølgelig skal arbejdes i ministeriet på at lave et udførligt lovforslag. Men jeg er bare nødt til at spørge ordføreren. Når ordføreren siger det her med grundloven, hvorfor fremsat Dansk Folkeparti så et forslag tidligere, som blev vurderet i strid med grundloven? Ordføren? Vi havde fået juridisk notat på baggrund af vores beslutningsforslag. Det skrev vi ind i vores beslutningsforslag. Vi diskuterede grundlovens paragrafer. Vi diskuterede den europæiske menneskeretskonventions paragrafer. Og vi vurderede ud fra en juridisk betragtning, at det kunne godt indeholdes. I første omgang, der sagde ministeriet og regeringen nej. I anden omgang nåede de så frem til, at det kunne man godt. Det er en seriøst arbejde. Det har Nye Borgerlige ikke formået at gøre endnu. Man siger bare, at det er overholdt, men man har ikke vist og fortalt, hvordan. Det er simpelthen ikke godt nok, fru Mette Thiesen. Tak. Til hr. Alex Ahrendtsen. Der er ikke flere korte bemærkninger, og heller ikke nogen, der har bedt om ordet i anden runde, udover hr. Alex Ahrendtsen. Og det er nemlig helt korrekt, at man kan godt bede om en anden runde. Der er taletiden så sat lidt ned for indlæggene fra talerstolen, men det kan man i jævnfør forretningsordenen.
Men der er ikke flere, som har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at forslaget henvises til børne- og undervisningsudvalget. Hvis ingen gør indsigelse, betragter jeg dette som vedtaget. Det er vedtaget.